Shaken. Nej. Ej, jeg er med, mand. Så har man fået i kæberne. Ej, Kan på førstepladsen, og jeg synes, vi skal se. Emilie på andenpladsen. Hun kan tage det. Og uden dig. Uden at tykke på den. Og Nana på tredjepladsen. Jeg var klar, mand. Fuck, du er langsom, Tine. Ej, Tine, her hurtigt. Så er det imellem Tine og Louise. Vi er oppe med. Sofie er nummer 4. Ja, Sofie var nummer 4. Okay. Og nummer 5. Tine, hvad laver du? Ej, Jeg har ondt i gaberne nu. ondt her. Og tak for det. Og vi har en taber. Det var Tine.